Altså, vi bruger de sociale medier ret aktivt i vores forening til at nå ud til en masse kommende medlemmer. Altså, vi oplever, der er flere og flere, der hører om os. Der er flere, der får lyst til at svømme hos os. På 2 år er vi blevet ca. 140 medlemmer. Og fra sidste år til i år har vi fået en vækst på 50% i medlemsantal. Så det er en ret kraftig vækst. Altså, vi er ret bevidste om at bruge de her nye platforme for at komme bredere ud. Altså, der er ingen tvivl om, at det at være med i en forening handler også om at være social. Altså, vi er for at svømme, men vi er også for at hygge os. Og det vi gør, og det vi viser, når vi er på de her sociale medier, det er jo, hvor meget vi hygger os, og hvor sjovt vi har det sammen. Så det er jo en platform, som vi kan bruge til at engagere omkring den sport, vi dyrker. Man kan sige, at åben vandsvømning er en ny sport, så det er selvfølgelig vigtigt for os at nå ud til nye medlemmer. Og der er Facebook, har det vist sig at være et rigtig godt redskab. Altså det, der giver os, er jo, at vi har en mulighed for at kommunikere til nogen, vi ikke kender i forvejen. Altså dem, der ikke er vores medlemmer, men som vi gerne vil have som medlemmer. Kom så, Øjvind! Kom så! Og det gør vi ved at bruge billeder og videoer fortidsvis. Når vi tager billeder og laver små videoer, så takker vi hinanden og fortæller små historier og viser, hvor sjovt vi har. Altså sidste sæson, der lavede vi 12-16 små film, og de har været vist i 30.000 gange. Vi er herude ved Helgoland, hvor der er træning i dag. Ja. Jeg skal ud og træne med Comwater, yes. Og en af de ugentlige træninger der. Har du et råd til andre svømmer? Ja, det er at komme ud og prøve det. Prøv det. Det er overhovedet ikke farligt, og der er ikke noget derude, der bider. Jeg synes, at flere foreninger burde bruge Facebook noget mere aktivt. Der er rigtig mange gevinster i det. Alle kan bruge de her medier, som vi gør det. Der er ikke noget hokus pokus i det. Det er helt tydeligt, at folk kan se, når du har det sjovt, og det skal du bare vise. Og det kan en lille klub i Røde Kro egentlig gøre lige så godt, som en klub kan gøre det i Rødovre. Alle vil kunne bruge de sociale medier. Det er jeg slet ikke et sekund i tvivl om.